Halløj, folkens, det er flødebollen her, og i dag skal vi kigge på den helt nye opdatering i Cabin Crew. Og hvis vi lige går herind i update log, der kommer en ny station i London. Så er der nye de her alliancer, så er der Halloween-vention, og det tror jeg, det er den, vi kigger på lige i dag. Og nye sæder, nye tjisme, der er rigtig, rigtig mange ting. Men lad os starte med at snakke med ham herover, for det er ham, man skal snakke med for at starte Halloween, jamen. Vi skal til... Flyene kommer ikke, de kommer til Dark. Find tre passagerer. Fly til nu, vi har 45 minutter. Så lad os... lave et fly, og vi tager bare, ja, bare det mindste her, og New York, ja, og så tror jeg, skal se, vi tager lige en masse af, når vi skal til gate 10, og det er helt her, hvordan kan du spørge, når du ikke engang var kommet ind endnu? Så er vi på vej til New York. Det er noget med, at man kunne se, hvor det er herinde, man kunne se, nej, det er herinde, mission, her, events, kan vi se, hvor meget vi har været tilbage. Det er Holland der, så har vi serveret dem. Okay, så vi skal... Nej, det lyner lidt mit fly her. Nå. Nu er vi landet i Dark New York. Min opgave er at finde tre hejlen passagerer.
Ja. Oh, der var en der. Okay. Og jeg vidste endda, der var spøgelser, og alligevel er det en lille smule skræmmende. Hold op med det der. Ej, det har jo allerede taget noget liv af mig. Og det stiger heldigvis langsomt igen. Okay, der er flere spøgelser. Hold op med det der lyd. Forsvind de spøgelser. Og en af jer ikke engang, hvor jeg har været eller ikke været. Hvor dejligt, de forsvandt. Nej, de kom så igen. Skal væk fra den der første. Ups. Ja, jeg har lige fundet en med det. Hvad, vi går den her vej rundt. Jeg finder den sidste passager. Og endelig var vi den røde dør. Hvor er den sidste passager henne? Er det den? Nej, den har vi ikke fundet af. Yes, så har vi alle. Og vi er lige ved den røde dør. Det var da heldigt. Complete the objective, og det bliver altså også besværligt. Og fordi jeg kommer til at hoppe for langt eller for kort. Jeg er godt glad for, at jeg vidste den der. Ellers var jeg nok blevet en del forskrækket. Yes, Robloxe eller søges for de fem diamanter. Jeg skal søge for de fem diamanter. Nu kunne man egentlig bruge det her kompas til noget, eller er det kun for at komme til? New York. Ej, ja, ups, sådan der. Nå, lad os se, om vi kan finde de fem diamanter.
der var en der. Det var diamant 3. Alle diamanterne. Ja, der var en til. Det var diamant 4. Spøgelse. Hold op. Jeg skulle lige se, for jeg synes, der var en ting herinde. Hvad er det? Det er måske ikke noget. Se om vi kan finde noget. Prøv at gå ned til gate 1-7. Har vi overset et eller andet her? Der var der en. Det var toeren. Mangler vi kun etteren. Så det vil sige, når vi kommer ned til der hvor man skal booke fly igen, så kan jeg lige create et fly tilbage. Og herude havde vi været at kigge. Så hvor er det noget der? Yes. Sådan, så har vi alle. Så skal vi bare ned. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Ned og lave et fly tilbage til Roblox. Ja. Hvor er det? Kan det ikke lide det, hvor man er i spøgelser? Select. Kom så. Select, ja. Select, Roblox er select, select, confirm, done, gate 10. Og 1-7.
8-10. Lad bare start. Boardingen. Yes, det her. Så. Hvorfor kommer du for sent, pilot? Så er vi afsted igen. Og har alle givet elementer og det hele. Men hvor skal vi flygte hen? Det skal undvige. Ah, sådan der. Og så, kom nu. Skal dø. Au. Dø. Undvige tilbage igen. Undvige. Kom så også. Det er dig, der skal dø. Det er august. Den er der næsten. You're all back to them. Hvorfor var der også lige spøgelse med ombord? Der er fly deroppe.
Jamen, hvor er Roblox, ja? Kan ikke se det? Jo, der kommer det. Det kommer op af jorden. Nå, kan de så finde ud af at lande ordentligt, de her to piloter, eller bliver det en hård landing? Det var også det gav helt god. Så tror jeg bare, vi skipper. Tak. Det er så nummer 4, vi er på. Nu venter vi bare lige på, den er færdig. Fem, og så her. About. Nå, så skal vi hente horsemanden. Sådan her, og så er jeg henne. Yes, her kom til fly. Yes, det gjorde jeg. Yes, det gjorde jeg. Så 10.000 skybox og 10.000 for 5.000. Ja. Det er meget godt. 20.000 skybox for det her. Jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du vil. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis I ikke allerede har gjort det, så husk da lige at subscribe. Jeg skal også abonnere på fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video og eller live. Farvel, folkens.